Hej kære mennesker, jeg har lige fået en tanke her, mens jeg sidder ved det her vidunderlige udsigt og dejlige bølgeskuld. Og det handler om forandringer. Og nu nærmer det sig toårsdagen for den dag, 24. april 2015, hvor jeg ikke kunne komme ud af sengen. Altså, der var bare slukket i min krop. Det var en meget, meget besynderlig oplevelse. Men anyway, det jeg har tænkt over i dag, det er forandring, og jeg er kommet til den konklusion, at al forandring starter med en villighed. Jeg vil sige, al harmonisk forandring starter med en villighed til, at der er noget, der skal være anderledes. Man kan sige, at den forandring, som mit stresskollaps gjorde for mig, det var ikke nogen harmonisk forandring. Det var et ordentligt brag, som jeg... jeg ville ikke have været det foruden, for så ville jeg ikke have fundet ud af de ting, jeg har. Men jeg vil gerne for fremtiden advokere for mere harmoniske forandringer i mit liv. Men det kræver også, at der er en villighed til at se på tingene på en anden måde. Og det kan jeg faktisk se, at det er en af mine svage sider. Det er villigheden til at se noget på en anden måde. Det er villigheden til, at det, jeg tror er rigtigt, ikke nødvendigvis er rigtigt. Villigheden til at være fleksibel i sit perspektiv, og villigheden til at indse, at det, der engang har været rigtigt, og det, der engang har været godt, og det, der engang har været nærende, og det, der engang har givet mening, at det måske ikke gør det længere, eller måske gør det ikke på samme måde længere. For det er jo ikke nødvendigvis, at tingene er sort-hvidt. Der kan også sagtens være gråzoner, hvor at noget stadig giver mening, men det gør det bare på en anden måde, eller det skal skrues anderledes sammen, eller der er alle mulige gradbøjninger, men det starter bare stadig med en villighed til det. Og jeg tror, at skal man have fat i sin egen villighed til at se anderledes på ting, og til at sin villighed til at erkende, så er det et rigtig godt sted at støtte sig, hvis man så også husker, at det kan godt være, at tingene ikke skal lave sådan 1000% om. Måske er der bare noget, der skal justeres eller drejes eller et eller andet. Det ikke behøver sådan at blive fuldstændig fra sort til hvidt eller fra høj til lav. Altså, der er nogle gradbøjninger inden for det. Det gør i hvert fald det tryggere for mig at være villig til at erkende, at noget skal være anderledes. Så villighed, kære venner. Villighed er vigtigt. Hvad kan man sige til sig selv? Man kan sige, at jeg er villig til, at noget skal være anderledes. Hvad det er, ved jeg ikke. Hvordan det skal se ud, ved jeg ikke. Men jeg er villig til, at der er et eller andet, der skal være anderledes. Jeg er villig til, at jeg skal agere på en anden måde. Jeg er villig til, at min rolle skal være anderledes. Jeg er villig til at arbejde med tanken om, at det her måske skal være på en anden måde. Yes.